i al verden er det her maleri havnet i Danmark. Sporene peger på, at det skete en gang i 1640'erne, hvor Danmark havde en kunst- og krigsinteresseret konge, Christian den 4. Men hvordan var forbindelsen mellem Rubens og Christian den 4? Det må undersøges. I Rubens hus findes der en guldmedaljon som er foræret af Christian den 4., konge af Danmark, Norge og Gotland. Og den er tilgået Rubens hus og Rubens før 1625. Sikkert som en anerkendelse af, at Rubens blev opfattet som den største europæiske kunstner. Rubens har også forholdt sig til Christian den 4. på en lidt anden måde. I et brev til en ven skriver han, at kongen af Danmark, altså Christian den 4., har angrebet fire af Tillys kompanier. Og Tilly, han var general og en af lederne af det, man kalder den katolske liga. Vi er under 30-årskrigen, og Christian den 4. han indtræder på den anden side. Og efter Christian den 4. havde gjort noget ved herren, altså Tillys her, så modtager Tilly altså forstærkninger, og så går det grummet galt. I slaget ved Luther, en lille by ikke langt fra Kassel i Tyskland, sker der følgende. Ruben skriver, Tilly forfulgte ham, altså Christian den 4 i to dage og nætter, indhentede ham og stoppede ham til sidst ved en mose. Da fjenden var beskyttet på den ene side af et bjerg, kunne Tilly ikke opnå optimal angrebsposition. Ruben skriver, og kongen Christian den 4. hvad enten det var på grund af bravur eller uerfarenhed, forlod sin fordelagtige stilling, og accepteret kamp på sletten, Og det skulle han nok ikke have gjort. Der sker det, som man kan se på denne gengivelse af slædet ved Luther, at Tilly og hans tropper fortrænger Christian 4. tropper, der flygter, og en del af dem når væk, også kongen. Men slædet her får afgørende betydning for Christian 4. og Danmark, som mister sin betydning som en relativ stærk spiller på den europæiske magtscene. Kongen mister ved det her slag 3.000 soldater og stort set alt udstyr. Christian 4. og Rubens har ikke mødt hinanden i virkeligheden. Der er ikke været en møde, hvor Rubens siger, tak for medaljen, du får et maleri. Vores maleri kommer til Danmark i anden halvdel af 1640'erne, og der har Rubens været død i nogle år. Så Rubens og Christian 4. har kendt til hinandens tilstedeværelse, men det er ikke derfor, at maleriet er havnet i Danmark. Vi skal have fat på mikroskopet. For der er en detalje i maleriet, som er lidt speciel, for det ser ud som om, at den er tilgået maleriet, efter at det er blevet malet. Og så skal vi lige have det ind i mikroskopet. Det ligner et våbenskjold, og så er der noget tekst. Og det, der står, det er et navn. Josias Så står der kom til det Marte -de France. Og så står ned under som betyder til mig er givet. Okay, det har kongen fået skrevet. Meladonie, til mig er givet. Og han har modtaget maleriet af Josias Ransau. Men hvem var han? Det her det er Josias Ransaus våbenskjold. Josias Ransau er en særlig person, han er i 1640'erne tilknyttet fransk krigstjeneste og bliver guvernør i Dunkirk og i Flandern. Han kommer oprindeligt fra Botkamp i Slesvig-Holstein, og han er det, man kan kalde en professionel soldat. Han har været i dansk krigstjeneste, kender Christian den 4. Han har så også været i hollandsk krigstjeneste. Han har været i svensk krigstjeneste, østrisk krigstjeneste. Og fra 1635 er han i fransk krigstjeneste. Han er en professionel soldat, og det har ikke været uden konsekvenser. Se det her maleri, som godt nok har malet noget senere, men det her ser vi Josias Ransau. Det, der sker undervejs, det er, at han bliver kraftigt I 1635, under et slag, mister han øjet. I 1640 mister han den ene arm og det ene ben. Han bliver såret indtil flere gange, og han bliver også skudt i øret i 1645. Så det er en noget udsat person, vi har med at gøre. I 1649 bliver han fængslet, så vi mener, at til mig er givet, altså at maleriet er givet fra Josias Ransau i perioden 1645 til 48 på et eller andet tidspunkt der. Ifølge en inventarliste fra 1650 kom maleriet til at hænge på Frederiksborg da det ankom til Danmark. Så på spørgsmålet om, hvordan det er havnet i Danmark, det er så sket formodentlig mellem 1645, hvor Josias Rensau bliver udnævnt som Marskal af Frankrig, og det er jo det, der står her på vores maleri, og 1648, hvor Christian den 4. dør. Se, det her er jo bare en mindre detalje, men der er altid noget. Der er aldrig ingenting.